Bastrup i luften. Frank Arnesen. Jørgen Bertelsen. Ja, selvfølgelig, prøv. Udmærket skud af Jens-Jørgen Bertelsen. Udnyttelse er et af de, hvis man kan tale om svage punkter for dette forsvar. Lad os se her. Har lidt besvær med at få bolden væk. Langt nok væk. Og hvis midtbanespillerne, som Jens-Jørgen Bertelsen her, ligger og lurer på de chancer, så kommer skudmuligheden. Arnesen sparker. Allan Simonsen. Hardt skud op! Fantastisk redning af Dino Top. Men jeg kan godt forstå, at han undrer sig. Det kan ikke lade sig gøre, det der. Men der ser man, hvorfor Dino Top stadig er beholdet i en alder af 39 år. Skøn aflevering fra Frank Arnesen og flugtskud af Simonsen. Fantastisk reaktion her. Jens-Jørgen Bertelsen sparker denne gang. Kommer Søren Lerby, venstrebenet. Og igen, en god redning af Dino Top. Så Bettega får næsten frit løb her. Og skud, glimrende klaret af Ole Kvist. Misforståelse i det danske forsvar gav ham frit skud. Jeg prøver at se her. Bettega har helt frit skud ind mod Ole Kvist. Trækker udenom Røntved, og så kommer skuddet. Men god redning af Ole Kvist der. Uha, kiksede skud fra Elkær. Røntved, Morten Olsen. Røntved er i position derinde til hovedstød. Elkær også. Røntved. Ja, det er så. Ja, det er så. Nu har det skud af anfører Per Røntved. Og Danmark foran med 1-0, der har spillet 13 minutter af anden halvleg. Glimrende set aflevering ind. Fik Elkær lige snittet. Først med det skud her, som bolden til sidst den over hos Per Røntved, og et skud fra hans spidsvinkel. Danmark foran med 1-0. Strålende skud af Per Røntved. Her kommer så afleveringen. Elkær kommer i luften for snittebolden, der ender hos Røntved her. Og han tager chancen. Jeg synes, det er fornuftigt, hvis bolden bliver klaret. Står der danskere klar til at tage imod, og 1-0 til Danmark. Jørgen Bertelsen. Hvad siger han der, dommer? Siger han indenfor eller udenfor? Ikke straffespark, kun frispark, men der må komme en advarsel, synes jeg. Lad os prøve at se her, om vi kan se det. Ringer op næsten og griber bolden. Det er faktisk kun fordi bolden er våd, han ikke får grebet den. Nummer 3, Cabrini. Det er umuligt at se her, om den er indenfor eller udenfor, men dommeren skal godt placeret. Frank Arnesen. Ja! Hvor var den italienske mur henne? Strålende mål af Frank Arnesen. Jo, vi har det skønt herude i Københavns Idrætspark. Prøv at se der. Arnesen til bolden, uden om muren. Dino Top opfatter faren for sent. Danmark foran 2-0. Ej, det er ikke mange hold, der scorer to mål mod Italien. Storartet, Arnesen. Danske mur er ikke langt nok tilbage. Ja. 22 minutter endnu skal denne stilling holdes. Bruno Conti. Han offside. Har ikke vinket. Og Italien har reduceret. Jeg synes, han var i klar offside-position. Men der blev ikke vinket. Og Italien har reduceret til 1-2. Jeg skal prøve at finde ud af, hvem det var, der scorede. Det var Graziani, som også scorede de to mål i Rom. 1-2. I Københavns Idrætspark. 14. Dorsena. Antonioni. Bolden snuser lige uden om målstolpen. Ole Kvist var gået frem og havde gjort vinkelen mindre. Der var vel ikke mere end en halv meter ved siden af. Ja, kommer Antonioni. En meter. Conti.
på disse tværafleveringer. De presser nu i forsvaret. Uden for banen varmer Henrik Eichenbrot op mellem danskerne her. LK er gået. Og så er Allan Simonsen fri i venstre side. Alene med Girea. LK er med på midten. Han ligger der. Elkær går ind her. Jeg tror, han prøver at filme sig til strafspark. Lad os se her, ja. Men der kommer Bastrup. 3-1 til Danmark. Nu kan det ikke gå galt. Der betyder noget. Allan Simonsen. Kan Elkær. Vi har masser af tid nu. Ja, ja, hvorfor er det? Ja, det er over dage siden, der er scoret. Første triumf, tror jeg, for landstræner Sepp Piontek, siden han tiltrådte for snart 2 år siden. En kolossal arbejdsindsats af samtlige 12 danskere, der blev brugt på banen. Jeg forstår denne jubel. Et taktfast bifald fra 36.000 tilskuere, byder ned mod det danske hold, og hvor er det fortjent.